Thanks, Cookie. Oi, oi, oi. Thanks, Cookie Boogie Man. Boogie. Boogie Boogie Man. Boogie Woogie Man. Boogie Woogie. Boogie Woogie. Pancakes. Pancakes. Åh, jeg slår en edderkop med ingenting. Det er ikke så godt. En bøf. Banke, banke, bøf. Åh, jeg hader banke bøf nogle gange. Jeg havde det der med, at folk brugte sådan 20 runder på at løbe rundt og råbe banke, banke. Jeg havde det der med, at man altid endte med at bare sidde der bare sådan hele tiden. Fordi der var altid nogen, der altid bare gjorde det hele tiden ved hinanden. Ja, mod deres venner og sådan noget. Ja, netop. Og det var tre. Og det, selvfølgelig var det altid de der sportsnørderne der. Ja, det var altid dem, fordi det var sådan... de ville gerne konkurrere mod hinanden, og så sad man alle andre bare der sådan, hvornår bliver det også. Og så når læreren så siger, at de også skal tage nogle andre sted for deres venner, jamen så vælger de læreren. Nå, seriøst? Ja, det var bare nederen, det var. Kunne man det med jer? Ja, det kunne man godt vælge læreren også. Åh, oh, det gav vores lærer ikke. De var for dårlige. De gør mest. Oh my god, de er direkte idrætslærer. Altså sådan er idrætslærer. De fleste idrætslærer, de sidder bare og pumper kaffe eller sådan noget. De især min idrætslærer i 9. Kæft, han var doven. Altså det eneste han kunne, det var at han fløjte i hånden og så sige, nu skal vi spille fodbold. Jeg havde det, når de skulle. Jeg havde ikke altid hadet gymnastik, og det er ikke fordi, det var fordi man skulle være aktiv, men fordi man ikke lavede en skide sjov, det var altid det samme hver eneste gang. Jamen sådan har jeg det også, eller. Det er jo ikke selv det der med at bevæge sig, der er sådan kedeligt, det var det der med, hvad man laver, der er kedeligt. Ja, også bare det der med, at jeg også, det var lidt trist, fordi vi tit har haft det der med, ah, nu skal vi lave sådan noget OL-agtigt noget, sådan, hvor at vi, så skal vi få nogle point og sådan noget, så ser vi, der er bedst, så ser vi, hvor mange point man får. Det var sjovt, sådan de første to gange, der gik det fint, der fik vi point og sådan noget, så kunne vi se, om der var bedst og sådan noget, så havde vi en lille pointtavle og sådan noget. Så kunne vi se, hvor mange point folk havde det der med, hvor tæt man var på at vinde og sådan. Og gæt hvad? Mm. Så kom de aldrig videre og sådan. Fuh, I havde et godt koncept, der endelig virkede. Så er I bare værd med at lave noget. Det er faktisk rigtigt. Sådan noget sker der altid. Når lærerne endelig finder på noget godt at lave, så bliver det bare aldrig færdigt. Sådan er det bare, når det gymnastiklærer. Det er bare sådan like, okay, det her det var for meget arbejde. Jeg synes bare, jeg lader være med arbejde. Ja, for det er sådan lidt. Jeg tror ikke, de kan lide det. Ligesom det der med, at der er mange gymnastiklærer, der bare har en plan for hele året. Ja, yeah, det havde vores. Vores havde en plan med, at vi skulle spille fodbold hele året. Det var sådan lidt, det var derfor, jeg pjekkede sådan halvdelen af året. Seriøst, var der kun fodbold på planen? Det var fordi, vi havde en dårlig gymnastiklærer, som ikke kunne finde ud af andet. Det værste, han spillede ikke engang selv med. Han var kun dommer, da han fløjte i hånden. Det var sådan lidt, ja okay, så kunne vi lige så godt gå. Det bedste var, han var sådan en, der ikke engang tog fravær. Altså, var det ikke folkeskole? Jo, 9. Jamen, de, kan ikke, de tager der normalt ikke så meget fravær i folkeskolen. Jo, hvad også gjorde de? Der tog de faktisk, der tog de en del fravær. Jeg tog det ikke rigtigt ved mig. Jeg tror også det, fordi det var også på et tidspunkt, der var også en dag, der ikke var særlig meget i skole. Men, men når hun var i skole, så var hun rigtig sådan en god elev, og det var sådan også den eneste grund til, at hun faktisk kom på et gymnasie, fordi hun pjekkede helt vildt. Men det var sådan, hun kan jo godt de ting, som hun skal. Og det er sådan, det er den eneste grund til, at hun faktisk blev optaget. Det var fordi, at hun var god. Fordi hvis hun pjekkede var sådan dårlig dem, så var hun faktisk ikke engang komme på et gymnasie. Det er lidt trist. Ja. Bas på. Jeg tror, at du er faldet i hullet ved siden af. Det var sådan, oh my god, ikke igen. Synes du ikke også, vi skal til at gå op? Jo, det synes jeg, vi har rigtig, rigtig mange ting nu. Ja, jeg tænker sådan, jeg vil helst ikke næste. Der er lapis lazuli. Hey, svisk. Åh, her er et sted, hvor det er bugt for mig, så jeg kan se. Oh my god. Der er meget lava lige under alt det der. Er det en slime? Okay, det var et zombiehoved. Fuck my life. Hvordan kan du tro, at et zombiehoved er en slime? Det er fordi, den har det der grønne hoved. Så tænker sådan, den der grønne farve. Det var sådan, Jeg synes, det er meget lavis lazuli her. Hvordan vil du have det, hvis der var en, der pludselig sagde, er dit hoved en slime? Det var lige ret noget, der får at vide. Dit hoved, det er så lidt slimet, så jeg troede, det var en slime. Nej, hold op, ikke sådan. Der er en masse creeper der. Oh. Lige bag dig. Pas på, der er også... Pas på, der er lava. Der er lava. Jeg elsker lava. Jeg hader lava. Elsker lava.
Jeg hader det. Hadskold? Nej, fuck, jeg havde sige hadskold og sådan noget. Jeg hader. Jeg hader. Jeg hadsker min laver. Jeg hader. Jeg behadsker. Åh, behersker. Jeg behersker. Det er godt nok noget en stor lavepølle her. En lavepølle? Ja. Det kan være, der er noget spændende. Måske gemmer lavet noget for os. Ja, det er lidt svært at fjerne alt den lave her. Det er rigtig meget at fjerne. Åh, der er der en ende lige deroppe. Altså at fjerne laven, du ved, med at blikke blokke over. Ja, okay, prøv lige at slå, Svisk. Prøv lige at slå din hånd. Ja, min drak gør det igen. Åh. Det der med, at når du slår, så slår min også. Det ser mega retarderet ud. Ups. Oh. Hey, nu når vi lige er ved det, så prøv at se her, som Rita har lavet om på mit skin. Nå, det nej. Kan jeg ikke. Ah, det gør vi, når vi kommer tilbage, fordi at, du kan godt gøre det nu. Jeg har ikke plads. Oh. Min inventory er fuld. Oh. Okay, hvordan kommer vi tilbage? Skal vi gå op? Ja. Yeah. Skal vi gå op bare og ashat-moden? Ja. Ashat. Jeg kan faktisk, det er så sjovt, du er ashat. Hvorfor tager du ikke det ved siden af, jeg er gravet til dig? Bare fordi du ved, jeg vil troll, eller hvad? Ja. Men nu tager jeg chancen, så skal du være sød mod mig. Nej. No, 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 no. Sød? Er det ikke sådan noget, en kæreste vil gøre? Jo. Åh. Åh. Oh. Nå, hvad okay. Hvad det? Hvad er det, hvad? Sviske. Sviske hvad? Sviske. Hvad har jeg gjort? Du er on. Jeg har ikke gjort noget. Det er da problemet. Hvad skulle jeg have gjort? Hey, troller du mig egentlig? Hvordan? Åh, jeg troede, at det er fordi, der var noget cobblestone over mig, så jeg tænkte lige sådan. Åh, vi kommer da egentlig ret højt op. Hvad tror du, det er der? Sviske, vi kan komme op her. Jamen, det er ikke et rigtigt sted. Det er ikke et rigtigt sted. Er det ikke? Nej, det er et ugyldigt sted. Det er ugyldigt. Kom længere op, det er vi snart op. Er vi der? Ja. Er vi der? Vi er næsten op. Næsten. Næsten helt oppe. Almost. Almost there. Gotta be quick. Hotel Mario. Oh. Yay! Nej, den er så nederen. Yay, jeg er ude. Jeg er ikke ude. Jeg er næsten ude. Jeg kan mærke det, fordi der er jord. Der er dirt. Der er masser af grisbarser her. Jeg kan lige høre sådan en gris lige smadret. Jeg kan se udgangen. Jeg kan se blå himmel. Hvor er du henne? Jeg er... Oh my god, fu! Jeg har lagt en masse cobblestone og sådan noget lige der, som du fik i hovedet, lige snart du kom ud. Følger du dig oven? Ja, det gør jeg. Jeg havde ikke regnet, at du ville gøre det. Og der er mange gris. Så skal der slagtes. Nu skal der slagtes. Vi skal have gris i aften. Det gør det ikke, hvor jeg kan skyde med én pil, så dør de. Jeg er glad for, at jeg har det her svær, som også bare kan smadre dem. Du er grisbasse! Ej, hvor er det fedt, der er så mange... Jeg undrer mig, hvorfor der er grise om vinteren. Nu, det er bare et vintersted, Svisk. Det giver ingen mening. Jo. De har hård hud. Tager jeg egentlig grisekød? Jeg troede lige sådan, om jeg gik fra det. Altså, jeg tager det ikke, fordi jeg har ikke plads. Svisk, hvorfor smadrer du egentlig grisene så? Se, snart. Yuppie! Altså, jeg tager deres XP. Jeg tager kødet. Så altså, må du give mig lidt XP. Nej. Jeg tager dit XP. Det gør du ikke. Jo, jeg elsker det der med, at man bare sætter flammende grise overalt. Nej. der er også køer. I set the world on fire. Oh my god, Svisk, der er så mange dyr. Det er som om, de bare er blevet spawnet sådan en kæmpe klump. Jeg kan godt lide, at de bare dør sådan... Og så løber du mu, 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 bleh. Ja, nemlig. Mu, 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 mu. Mu, mu.
Ligesom den der reklame for Sol med Sunset. Nå. Må. Må. Og så er det bare det der med til en omgang i Sol. Ja, nemlig. Hvordan siger en giraf overhovedet? Jeg har ingen idé. Ja, det vil sige, hvordan siger en løve, men okay, den siger brøl. En giraf, som siger brøl. Møh. Møh. Hey, Sviske, lad os finde tilbage. Idé. Hvordan gør vi det? Har vi... Okay, jeg kan godt finde tilbage bare med koordinater. Oh. Nej, ikke den vej. Det er ikke den vej. I Den don't vej her, den vej her. like this. Den vej her. Den her vej. Svisk, Chris den her vej. Passer. Den her vej. No. Oh my god. Grådig. Yuppie. Grådige. Den er vej. Jeg skal lige smide en til, den kigger på mig. Og nu løber den væk. Nå, den kigger på mig. Så skal den dø. Jeg er kun level 17. Åh, jeg er level 21. Hvad? Jo. Hvad har du lavet dernede? Det ved jeg ikke. Hvordan er du blevet level 21? Jeg tror, jeg har sparet på det hele. Du er snydt. Åh. Det var I har, godt, jeg har set det her, ikke? Jeg har set, hun snyder. De kan ikke se det, Jo, på fremtiden skal vi optage din også, så vi kan se, du snyder. Meget gerne. Bortset fra, at det kommer til at lagge ret meget. Ja. Det ender med at lægge så meget, at... Jeg vil ikke spille. kaboom. Han siger kaboom. Lag. Kaboom. Siske, hvor er du henne? Hvor er du? Her. Hvor her? Her. Hvor her? Jeg er lige. Jeg går ud fra, at du er højt op, siden du kan råbe det. Nej, ikke engang. Jeg har nogle blokke op. Hvor er du henne? Jeg faldt ned, og så mistede halvdelen af mit liv, og jeg vidste ikke engang, at man kunne falde ned. Hvor er du henne? Så skal jeg... Jeg ved ikke engang, hvor du er, og der Hvorfor var... du faldt dernede, dit fjollede hoved? Jeg har et halvt liv, Sviske. Jeg har et halvt liv! Du smadrer mig bare ikke. Hvor er det godt, du bare falder ned igen. Der var et eller andet, der blokerede. Oh my god, hvor win. Du bare faldet en gang til. Åh, der var noget. Jeg faldt ned og mistede halvt mit liv. Og der er et halvt hjert. Hvad tænkte du, er død helt? Ligesom den der episode. Så er jeg grin på den der retard måde igen. Det var så sjovt. Så gør det så. Au! Jeg var sådan, au! Jeg er sådan, au! Så skal vel ikke hjælpe mig? Nej. Nå. Jo. Ja. Jeg kan lide det bare sådan fast på. Nej. Ja. Jeg fjerner den lige så snart du er op. Det gør du bare ikke. Ja. Jeg har ikke meget liv, Sviske. Sviske, jeg fjerner den lige så snart du er oppe. Og så mens jeg var oppe. Åh, farvel. Nej. Hey, har du et gyldent æble? Nå, jeg har 12. Åh, okay, jeg har 11. Så skal du i hvert fald ikke have en af mine. Så skal du i hvert fald ikke have nogen af mine. Svisk, kom! Her, den er vej. Den er vej, den er vej, den er vej, tror jeg der. Løbe, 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 løbe. Jeg tror, det er den her vej. Løbe, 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 løbe. Jeg tror, det er den her vej. Jeg er ikke sikker. Du ser så sjov, du. Åh, masse gris! Sviske, nej! Enderman! Nej! Kig på mig, Enderman! Nej, kom. Svisk! Enderman! Oh kom og fuck mig! Okay, jeg er skræmt. Fuck me up! I'll fuck you up! Åh, vi har været dernede, fordi jeg kan se en bug. I'll fuck you up, Enderman! Hvor er du henne? Der er så mange grise, jeg har lyst til at smadre dem! Fuck, dit Enderman er sådan nogle pussies, de teleporterer hele tiden! Grise, grise, grise! Siske, jeg har fået en enderpearl. Så kan vi finde the end. Yay! Så kan vi finde slutningen på. Jeg er glad for at have fuldt liv der. Så kan vi finde slutningen, BUM!
Jeg hader creeper! Jeg kan lige... Jeg kan lige det der med, vi finder slutningen! BUM! Det var så nej! Så var det lige ved at blive slutningen på dig, var. Badum dum tsh, okay. Badum dum tsh. Badum! Så... Looks like you got ended. Looks like you hit the end. Det er ikke godt. Badum dum tsh. Eller... Yeah! Yeah! Den der med CSI, what the fuck? Ja, nemlig! Hvor er du henne? Det er så godt! Hvor er du henne? Hvor er du henne? Åh, oh, der er du! Jeg er tæt på dig! Jeg er lige ved siden af dig! Ah, det håber jeg også, du er, for så vil jeg slagte dig! Grise! Sviske, den er vej! Jeg vil lige se, om jeg kan få nogle kød fra den her! Nej, kan du virkelig? Åh, oh, jeg fik ikke kød fra den. Hvad fik du så? Ingenting. Grisbasken. Grisbasken. Grisken. Lol, de der græskardemme, så de har også sne på sig. Lol, de har en hat. Se. Lols. Ej, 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 ej. Det lyder så sjovt. Hvorfor siger de ej? Ej, ej, ej. Du skal... nej, ikke skal det. Det er en spider. Spider. Spiderhavl. Creeper, creeper! Zombie! Der er en zombie, der gerne vil lege med dig. Ew! Jeg kan lide, at det bare kommer sådan... Yeah! Yeah! Oh my god! Det er bare lege lidt med dig. Ew! Lol, det her sted her, det hedder Frozen River. Oh, er det et nyt sted? Det ved jeg ikke, men det hedder Frozen River. Så det er sådan noget... Hvad plejer normalt sneverden at hedde? Ice eller andet. Det hedder det andet også, men den hedder bare Frozen River, sådan. Så må det være, altså, det kan være forskel, det der med, at der er meget is, og der er ikke så mange træer. Men sådan et Frozen River, det har jeg aldrig nogensinde set før. Jeg har heller aldrig set et sted med så meget is, og så lidt træer før. Okay, jeg tror, vi kan se os selv på kortet. Snart. Det må være lidt rare sted, vi er. Vi er ikke så langt væk fra kort. Vi er gået en meget stor omvej. Oh. Vi gik sådan skråt ned, sådan ned til venstre, og vi kommer op fra op til højre. Eller op til venstre. Ikke op fra højre, til, det er for op, op, op til. Op på taget, lol. Skub til taget. Jeg har aldrig forstået den. Skub til træet. Ja, skub til træet, sådan lyder det. Sådan, jeg tror det lød skub til træet i starten. Jeg tænkte bare lige, hvorfor skubber vi til et træ? Hvorfor skal vi skubbe til et tag? Det forstår jeg heller ikke. Det er den måde, man lærer at danse på. Yeah. De der mærkelige danse. Oh, vi er gået forkert. Ligesom at plukke æbler. Så skal vi gå forkert. Oh, det er den her vej. Killing! Killing! Chicken, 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 chicken. Oh. Nå, nej, det er jo sviske, eller det er jo Blommes kusin, eller familie. Ja, nemlig. Vi dræber faktisk. Vores egen kyllingsfamilie. Ja. Og du tog min XP. Yuppi! Nej! Bad girl! No! Bad! You bad! Kom, svisk! Au! Pas på! Au! Mit hår klør, og der er en skelet efter mig. Det går ikke godt, det her. Så. Kom! Hvor er du henne? Her! Hvor er her? Lige her! Åh, oh, der er du! Jeg tror lige, man skal vente sig til det der med, at jeg ikke kan se fra super lang afstand. Jeg skød lige ninja-kyllingen bagved dig. Åh! Oh. Der var sådan en kylling, der gik efter dig. Fuck, vi har meget lort med. Åh, kødet er ikke så slemt. Jamen, vi har mange, meget jern og sådan noget. Og mudstone og lidt diamanter og lidt lort, og vi kan lige så godt se noget af diamanterne væk nu. Ja, det synes jeg egentlig også, vi skal. Det er de så nemme at få det. Ja, de er ikke rigtig det. De er ikke rigtige ting. Nej. Det er bare sådan noget ekstra fis. Ja, det er alt. Det er sådan noget, man altid kan finde. Ja, lad os bare smide dem væk. Ja, skal vi ikke det? Du kan bare slå et hul i isen, så putter vi dem bare der i. Okay, farvel, diamanter. No! Nu skyder jeg bare. Jeg kan lige
reagerede sådan, sådan som om det var i virkelighed. Du slog mig med ild. Det var sådan, aaaah! Aaaah! Hvor langt er der? Langt. Er vi der snart? Nej. Jeg hader, når folk gør det. Ja. Er vi der snart? Nej! Er vi der snart? Mor, er vi der snart? Og så var sådan, man bare lyst til at springe dem i luften. Ah! Kom! Kom så ind, der vil dø! Yes! Fik du noget? Ja, en Ender Pearl. Åh, det var da godt. Så vi har to nu. Hvor er du henne? Åh, du er der. Og vi har også ting, vi skal bruge for at lave Eyes of the Ender. Åh, har vi nok? Altså ikke nok til at lave til portalen, men vi har nok til måske at finde den, hvis du vil have lidt, den er tæt på igen. Åh. Ligesom den anden der, der bare var næsten helt ved siden af. Det gik ikke andet end 5 minutter, så var man der. Ja, det var mega trist, vi havde bare gjort os helt klar, og bare taget alt med, og bare gjort klar, så vi kunne gå i flere timer, og så var det ved siden af. Det var så no. Det er bare så antiklimatisk. Og sådan lige pludselig vendte den bare sådan, what, er vi gået for langt? Ja, nemlig. Og så fandt vi det. Ja, det er ved at blive dag igen. Og nu er vi næsten over ved stedet. Dejligt, dejligt. Ejligt. Ej, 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 lidt. Ej, zombie. Så, bam. Det er egentlig stadigvæk sjovt. Har du set, hvor mange der egentlig har set vores, hvad hedder, video med ender? Jeg kan ikke huske, men jeg tror, det var 4.000 eller sådan noget. Jo, det kan jeg godt huske. Det var omkring 4.000. Det er ikke 4.500 eller sådan noget, der har set vores video. Det er faktisk ret meget. Jeg kan stadig godt lide den der kommentar. Ja, hvilken texture pack er det? Sådan, det er meget, meget realistisk. Men det er også en meget realistisk, vi beta-tester. Det er sådan en Notch, jeg er i gang med at lave. Nej, han laver slet ikke noget, han laver slet ikke Minecraft længere. Hvem? Notch, ham der lavede Minecraft, han laver slet ikke længere. Hvem laver det så? En, der hedder Jeb. Åh, Jeg tror, det er Jeb, han hedder. Er han bare stoppet med det? Nej, det er fordi, de er jo et firma nu, så det er sådan, så der var en anden, der så er ansat til at lave Minecraft. Åh, der var ikke super langt fra huset til... Hvad laver du, Blommen? Hvad laver Blommen? Lige her! Så jeg skal ikke den vej. Her! Indenfor? Udenfor, her, lige her. Eller du kan også godt se det indenfor. Blommen er lige der. Lige her, fisk. Lige her. Jeg tror, det er Blommen. Blommen sidder stuck. Jeg håber ikke, han gjorde det hele tiden, for det må godt nok gøre ondt at få sådan nogle jerndimser lige i maven. Ja. Hvor er Blommen ikke han? Jeg kan lige kalde den Blommen. Jeg tror, den er flygtet. Åh, den kunne ikke os. Den er så bare epic failet i at flytte. Flyt, flygt. Flyt. Ja, den flyttede, ikke? Den skulle lige finde et hus for sig selv. En lille kylling på prærien. Nå, jeg kan lide, der var en stik kylling i vores ovn. Og så var der sådan 64 jern, så tænkte jeg sådan, hvordan kunne vi få en kylling ud af jern? Det var lidt mindfuck. Transformation! Det kunne være ret sjovt. Det ville være underligt, hvis det egentlig skete. Så ligger der bare sådan en kylling inde i. Det er det, man kalder sådan en virus. Nå, man. Den er malware. Noob. Jeg er ikke noob. Noob. Nej. Med en stød kylling. Du smadrer mig med en stød kylling. Jeg slår dig bare med en stød kylling. Det... Og nu smider jeg noget rådent kød på dig. Oh my god. Det er sådan totalt sådan. Åh, oh, yeah, rådent kylling. What? Det lyder som sådan noget, som noget, der på et tidspunkt kunne komme på nettet. Ja. Så er det two girls, one rotten chicken. Det er sådan noget. Det lyder slemt på en eller anden måde. Det kommer. Bare vent. Det er internettet. Internettet. It's der bound to happen! Der er, altså det sjove internettet, der er en grænse på internettet. Det håber jeg ikke. Så vil der altid være noget helt vildt fucked.
Jeg vil altid være nede fucked. Altid. Hvor køber vi Ender Pearls og sådan noget? Var det nede under? Ja, det var vist nedenunder. Det var vist nedenunder, der har vi alle de der underdimse ting. Ja, underdimser. Jeg smed så også lige alt vores mad ind i kisterne, fordi vi har rigtig meget, som lige skal få delt op og sådan noget. Hvor ligger vi flint henne? Flint? Ja. Det er der, hvor du var lige før. Vi har 18 flint og i den der, der hedder diverse. Oh. Au. Vi burde egentlig have lavet en lige så stor num, som vi lavede på serveren her. For den er mega nice, den vi har lavet. Den er mega stor. Jeg synes, den her er hyggelig og rummelig. Men den er sådan lille. Nej, svisk, den er god. Vi laver op. Svisk, vi flytter. Nej. Hvor var skraldespanderen ligger nede under? Hvor må kæde have det? Nå, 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 nå. Brug en bare asshole-taktik, hva'? Det gør mig ked af det. Ja.